Vi skal lave en creme blush. En creme blush er noget, man kan putte på kinderne for at fremhæve dem. Det vi bruger er en fingerspids vaseline, en skål, en ske olie, en beholder og en øjenskygge eller en pigment. Det vi starter med at gøre er at tage vaseline. Det putter vi i en skål og sætter den i mikroovnen indtil det hele er smeltet. Vi tilsætter olie og sætter i en mikroovn igen. Efter det hele er smeltet, Tilsætter vi øjenskygger og putter det i beholderen. Efter nogle par minutter er det klar og kan bruges som en vi skal lave en læbestift. Og vi har valgt at lave den i en bøtte. Det vi bruger er en bunsenbrænder, en glasskål, en ske, en halv oliekridt, en ske olivenolie, en ske vaseline, en teske vaniljesukker og en teske sirup. Det vi starter med at gøre er at tage en rød farve. Den putter vi så i en glasskål, så den kan smelte. Derefter tager vi olivenolie og vaseline og vaniljesukker, og til sidst tager vi sirup. Og det blander vi alt sammen i glasskålen. Efter det putter vi den i bøtten. Vi sætter den i køleskabet cirka 10 minutter. Og så har vi en læbestift i en bøtte. Vi skal lave en bronzer. Og en bronzer er et sminkeprodukt, som man kan markere kindbenene med. Og til det skal vi bruge en beholder, en skefuld kakao og en skefuld kanel. Det første vi gør er at tage kakaoen i beholderen og kanelen oveni. Derefter lukker vi lågen og ryster det. Og så har vi en bronzer.